Hej og velkommen til YouTube nummer 2. Vi skal 7. dagen i morgen. Har løbet 149 km so far, og vi skal have den første hurtigere session simpelthen i morgen. Planen er, at jeg skal løbe 5-10 gange 800 meter i TK Race Pace, som forhåbentlig er 2:54 her til Valencia næste år. Jeg er sådan en, der prepper dagen før, så jeg tager altid mit Nomio shot dagen før, og selvfølgelig 3 timer inden at workouten begynder. Skønt morgen. Jeg har fået 94 i sleep score. Så står man op til ham her, der begyndte at lave pandekager. Vi starter selvfølgelig morgenen ud med sådan en shot også. Jeg tror, jeg burde være her til øjnene. Skål. Så er man klar. Så oppe, altså jeg har mistet mit nøglekort til stadion, så jeg skal betale 60 euro mere for at komme ind. Altså. Dagens træning. Hvad byder den på? En hård en. Altså, går her med alt for høj puls allerede. Jeg er helt nervøs. Men sådan skal det være nogle gange. Men der er 3 uger til DM, så det er spidset til nu, og vi skal i gang med lidt mere specifikt. Så vi kører først nogle 800 meter i sådan hårdt tempo, men ikke sådan det, der skal være the main part of the session. Men så nogle 600 meter i ned omkring 500 meter pace og nogle 300 meter i endnu hurtigere. Så den er hård ind, og vi må se, hvordan vi kommer igennem, hvordan vi er bagefter. Det er det i hvert fald mig før session. Ja. Første rep. Det er 2:54 pace. This is good. Okay, sidste rep her. 10 igen, lidt træt. Syre. Men alt som sidste er altid gratis, så lad os se, om vi kan ramme under 45. Post session. Første hårde specifik træning. 5 gange 800, 220 til 217. 3 minutters pause imellem sættene. 3 gange 600, 134, 133, 133. 2 gange 300, 44,
41 lav. Og hvad med pauserne? Vi kørte 1,5 minut mellem 800 meterne, 2 minutter mellem 600 og 2 minutter mellem 300, og så 3 minutter i pause. Ja, Det blandet godt. Så ja, vi var klar tak. til, ikke? Quality. Good first session. Filmer vi, eller hvad? Ja, vi filmer. Så altid. session done. 8 gange 800 meter, 2,55 pace med 90 sekunders pause. Laktat efter på 11,4. For dem, der ikke ved det, så er det sådan relativt højt. Der var relativt okay med syre. Direkte hen. Drink mix 23 fra Mauden. Man skal bare have et eller andet suppe efter workout. Og hvad skal vi nu? Så nu skal vi hjem, sætte en god bolledej over til en fucking lækker sandwich. Og så ser vi, om vi kommer ud igen senere, eller om vi falder i søvn. Klasse, mand. Dagens anden træning byder på 10 gange 1000 helt roligt. Så forhåbentlig omkring 3:30, hvis benene de kan komme i gang igen. Og jeg skal bare ud på en lille checkout, mens jeg ser lidt Tour de France. Så er han i gang igen. 4 reps done. Chilling 3,25. Chilling, flushing case. Chilling. Heart rate helt ned. Kan slet ikke få nok af at løbe. Nej, jeg elsker det bare, mand. Jeg elsker det. Prøv at se det her. Beautiful.